gode råd til en lærer, der har en elev, der pjekker lidt rigeligt? Der vil jeg tro, det handler om at engagere sig i eleven. Fordi der er højst sandsynligt noget galt. Jeg vil tro, det er langt de færreste elever, der bare direkte er dovne og ikke gider. Så det handler om for en lærer at engagere sig i eleven. Og så er det selvfølgelig også vigtigt at holde en venlig tone og lade være med at sådan straffe dem for pjekkeriet alt for meget. De skal selvfølgelig have at vide, at det ikke er godt nok. Men man skal heller ikke sådan råbe af dem og sådan noget, fordi så får de det bare endnu værre. Så når man har været væk i 4-5 dage, hvis man ikke rigtig har været syg, men bare føler sig nede, så kan det også godt være svært at komme tilbage med den der, og hvad tænker de andre nu? Og, de kan sikkert fornemme, at jeg bare har pjekket eller et eller andet. Ikke? Så man kan ligesom også godt føle sig til skue, eller føle sig som, at man skal til nedslagning, når man kommer tilbage. Ikke? Fordi, hvad siger de andre? Med ham den dovne, puha. Hvad skal læreren sige, når man kommer tilbage efter en lille pjekketur? Jeg tror, at simpelt godt at se dig igen er det bedste, man kan give. Sådan uden at uddybe for meget. Altså hvis det er gentagende, at eleven har pjekket, og det sådan sker hele tiden og kan forsvinde jeg har en tendens til at kan forsvinde i 2 uger, og så lige pludselig dukker op igen. Så skal man jo nok lige sådan hive eleven til side bagefter og sige, hvad fanden er der galt? Og, foregår der noget, eller er det helt galt? Eller, du mangler, og vi vil gerne se dig, og sådan, ikke? Hvad er det værste, en lærer kan gøre, når man kommer der tilbage med lidt dårlig samvittighed? Det værste, de kan gøre, det er nok at begynde på sådan et guilt trip. Altså at begynde at give dårlig samvittighed og sådan. Og du falder bagud, og du kommer aldrig til eksamen, og hvis du fortsætter sådan, og den slags. Ikke? Det kan give en meget mindre mod på at ligesom hænge i og blive ved. Jeg startede på 2-årigt HF-forløb her sidste sommer, så lige omkring et år siden må det være. Og det gik fint i 3 måneder, og jeg fulgte fint med, og det var ikke noget problem. Men grundet noget sådan social angst og selvværdsproblemer og sådan den slags ting, så fik jeg det på et tidspunkt sådan, at jeg ikke rigtig følte, at jeg var så meget værd, og jeg følte ikke rigtig, at jeg var en del af klassen. Måske fordi jeg selv har taget afstand, eller højst sandsynligt, fordi jeg selv har ligesom taget afstand til alle andre. Ikke? Fordi jeg ligesom er bange for at komme tæt ind på, og ligesom komme i den der situation, hvor man bliver dømt af andre, eller de er i stand til at dømme en. Og sådan. Så da det ligesom kom for tæt på, og jeg ikke rigtig følte, at jeg sådan var kommet tæt ind på nogen, og jeg følte mig helt alene i klassen, og der hoppede jeg ligesom fra og holdt op med at komme. Og, altså først så var det 3 dage på en uge, jeg ikke var der, og så var det en uge, jeg ikke var der, og så kom jeg igen, og så lige pludselig så var jeg der bare ikke mere, og stoppede ligesom. Og så gik der en måned, før de ligesom kontaktede mig og sagde, du er her ikke, og dit fravær er enormt, og hvad fanden, ikke? Hvor jeg så kom op og snakkede med en vejleder der, og vi fandt ud af, at jeg startede på enkeltfag i stedet for. Og jeg tror måske, det havde ændret meget for mig, hvis jeg havde fundet bare en i klassen, hvor jeg ligesom var sådan, vi er bare, du ved, vi er os 2, vi behøver ikke nogen andre, vi kan køre det her race sammen, som de bedste kammerater. Det havde måske ændret noget. Igen, da jeg gik på efterskole, der kom jeg fra 2 år i noget, der hedder en observationsklasse. Det eneste, jeg oplevede 2 år, det var bøller, ikke? Så det var sådan lidt svært at acceptere, at man lige pludselig var sammen med sådan normale mennesker, hvis man kan kalde det. Sådan lavmælte, smilende, glade mennesker, der ikke er ude efter at være lede. Og så meget andet, jeg var ret overvægtig. Og sådan. Og det var ret svært for mig. Og det var der ikke rigtig nogen, der sådan bed mærke i. Det virkede til, min lærer mest bare mente, at jeg var doven og ikke rigtig gad. Og det var også bare mig, der var negativ og sådan. Men jeg havde en engelsklærer på efterskolen, som fandt ud af, at jeg havde det svært. Og som snakkede med mig en hel del. Hvor vi tog en aftentur rundt på området og gik og snakkede i 20 minutter. Fordi han godt kunne mærke på mig, at det var vigtigt for mig ligesom at sådan aflaste lidt med hvad jeg sådan gik og havde på hjerte. Ikke?
Jeg blev også, efter jeg havde været på mekanikeren, der gik jeg i et halvt år, 7 måneder nede omkring. Derhjemme, og ikke rigtig lavet noget, og vidste ikke, hvad jeg skulle bruge tiden på. Og der blev jeg så hævet, der tog min vejleder fra 10. klasse så fat i mig og sagde, nu skal vi have fundet noget til dig, og vi skal have dig i gang her og videre. Så sagde hun, produktionsskole. Og så det tænkte jeg lidt over, så tænkte jeg, ja, det havde jeg hørt lidt om. Man havde egentlig hørt det med, at det er der, hvor der ikke gider at lave noget, de sidder på deres flade og bla bla, ikke? Men jeg tænkte, fint nok, man tjener lidt, og det er vel bedre end ingenting, ikke? Så jeg blev bare sat i gang, og så her, nu tager du ned og besøger den første her. Og det var så her på produktionsskolen, jeg kom ind. Og jeg var sådan lidt tilbageholdende, ikke? Et nyt sted, og hvad skal man lave, og gider egentlig det. Men da jeg først startede her, og ligesom havde gået her en uge eller 2, der gik jeg lige pludselig fra at være den der negative, indlukkede gamle person, jeg kendte fra efterskoletiden og tidligere, til at åbne op og blive en del gladere og et mere åbent menneske over for nye ting og nye idéer. Så det var en meget positiv oplevelse af ligesom at blive tvunget til at gå et sted. Man havde altid en stemme. Uanset hvad der foregik på skolen, så havde alle ligesom, det følte man i hvert fald, det følte jeg i hvert fald, at alle på skolen havde ligesom ret til at byde ind med en idé til, eller give kritik til, eller sådan sige noget. Man var ikke bare en elev, der skulle høre efter, hvad læreren sagde. Man var et individ, der ligesom var på sin en del af det hele. Der var et utroligt godt fællesskab på skolen. Det synes jeg. Så skulle man til Nørrebro Festival, eller sætte en båd op i et eller andet sted. Så man mødte en hel masse utroligt sjove mennesker, og der startede utrolig mange sådan alternative mennesker, og det var lærerigt og sjovt. Og ja, generelt bare en fantastisk stemning. Pjekkede du så? På trods af, hvor godt jeg havde det, så havde jeg også en del fravær. Det kunne godt ske, at jeg faldt ned i et sort hul, og ligesom blev liggende der et stykke tid. Men der var det jo så, at min værkstedslærer, han var god til det der med at engagere sig i eleverne. Så når jeg ligesom faldt ned i de der sorte huller eller et eller andet, så kunne han godt efter et stykke tid sådan, gav mig lige et par dages fred, men så ringede han ligesom og spurgte, hvad der var galt, og jeg skulle til at komme afsted og til at komme i skole, fordi jeg manglede altså. Men jeg kan også huske, at jeg engang havde en lærer, som sagde, at han kunne godt forstå, at det var utroligt svært for os at skulle vælge uddannelse og sådan noget. Fordi da han var ung, der var der så få valg. Så det var ret nemt at finde ud af. Men i dag, der havde vi jo bare muligheder for at uddanne os på alt, og der var 1000 forskellige skoler at vælge imellem. Så der er så utroligt mange valg. Og vi har muligheden for at tage alle valgene. Men nogle gange er det også bare utroligt svært og et stort pres at skulle tage det ene valg ud af de mange.